Jamen, jeg har glædet mig til at være med sammen med aktørerne fra de tre systemer og få en fornemmelse af, hvad det er, der rører sig både på erhvervsområdet, arbejdsmarkedsområdet og uddannelsesområdet. Jeg har glædet mig til en masse gode faglige indlæg og en masse gode samtaler med kolleger. Jamen, jeg har glædet mig dels til at få lidt inspiration og så selvfølgelig at netværke med mine kolleger både fra erhvervsrådene, som jeg selv kommer fra, men også fra jobcentrene og uddannelsesinstitutionerne. Jeg vil også gerne byde velkommen på hele MEA-sekretariatets vegne til det her døgn. Vi har glædet os, som vi plejer at gøre, og jeg er ret sikker på, at vi får et rigtig godt døgn. En af de ting, som de taler meget om, i hvert fald i OECD lige for tiden, det er betydningen af uligheder. De lande, som har været i stand til at opbygge et system, hvor ulighederne ikke er så voldsomme, som man ser andre steder, de har faktisk nogle vækstfordele. Vi skal se på de globale udfordringer. Vi skal se på, hvordan vi placerer os der. Når man rigtig gerne vil tale om Produktionsdanmark, så skal man jo komme tur til Region Midtjylland. Det, der er karakteriseret ved os, det er nogle fantastisk dygtige, innovative virksomheder. Men jo også med den udfordring, at hvis de skal være det i fremtiden, så skal vi koble med noget viden, med noget kompetence. De fleste danskere vil sige, jamen vi er sådan en top 3, 5 og i hvert fald i top 10 over de rigeste samfund i verden. Hvis man så lægger de her tal, det her det er bare BNP per indbygger, og smækker dem op i skala. Hvad er det så lige, der sker hen i slutningen der? Danmark står stille, og imens så er der nogen, der bare løfter sig fint videre, eller tordner forbi. Verdensmålene handler om fattigdom. Verdensmålene handler om social lighed. Verdensmålene handler om vand, om uddannelse, om sundhed, om bæredygtige byer. I modsætning til det, der hedder millenniummålene, og det var de mål, man vedtog i 2000, som handlede primært om fattigdom. Og det er værd at bemærke, at i de 15 år, hvor de mål har været aktive, der er der sket rigtig meget med fattigdommen på kloden. Rigtig meget. I går var jeg ude at besøge NG Zink, og det var jo en super spændende virksomhed derfra at tænke traditionelt måtte gøre op med det, fordi det gik i virkeligheden ikke særlig godt, og så måtte man ud og tænke, jamen hvad gør vi så? Og så fik man fat i en helt ny målgruppe inden for den her branche. Jamen nu kommer jeg fra den kommunale verden, og vi kan godt blive lidt selvfede i kommunal regi, fordi vi tror, vi har sådan fundet ud af, hvad er det, problemerne er. Men lige pludselig så hører vi det faktisk fra nogle virksomhedsdirektører og ejeres side. Og så kan det være, at det faktisk er noget andet. Det giver nogle aha-oplevelser at være på den her konference. Dejligt at se. Vi er alle friske. Håber, vi havde en rigtig god dag i går. Og også en god aften. Jeg har fået den heldige udfordring at få jer vækket her fra morgenen af. Så noget med farvegrænser. Det har aldrig været sådan noget, jeg har brugt mig helt vildt om. Så jeg havde en idé om at nedbryde de her farvegrænser. Vi skal hjælpe hinanden. Jeg rydder også tit af mødelokalet, hvis jeg har mere tid end hende, der sidder ude i receptionen. Og sådan prøver vi i hele butikken at hjælpe hinanden. Vi måler ikke ned på den enkelte medarbejder med de her smarte PKI'er. Vi måler bare, om hele virksomheden er dygtigere end resten af branchen. Mit navn er Claus Christensen fra Twinker, og jeg kom her for at lige fortælle lidt om min virksomhed. Jamen, jeg synes, det har været rigtig spændende. Jeg synes, der er et godt mix imellem nogle iværksættere, der kommer og fortæller om det, de har lavet, og så nogle mere faglige indlæg. Jamen, hvordan ser det ud på arbejdsmarkedet? Et er, hvad er det, vi sprøjter ud af vores uddannelsesinstitutioner i øjeblikket? Noget andet er, hvad det er, vi kommer til at bruge. Hvis vi nu legede, og vi var rigtig dygtige til at få de kære unge mennesker ind på erhvervsuddannelserne, som vi jo ved, at der problemet nok ligger, jamen så vil det være sådan, så at vi vil nedbringe antallet af ufaglærte med 21.000. Vi vil også nedbringe antallet af dem, der kun har en gymnasial uddannelse med 14.000. Samtidig så vil vi faktisk få 55.000 flere med en erhvervsfaglig uddannelse, og vi vil faktisk også få flere med en KVU. Jeg synes, årets program består af og har bestået af en god palette af de sidst nye inden for forskellige fagområder. Og så nogle konkrete eksempler på nogle konkrete virksomheder, der har vist at kunne vækste og kunne vise andre og kunne være rollemodel for andre. Vi er alle sammen i besiddelse af etiske, moralske, intellektuelle, sociale, fysiske begrænsninger. Der eksisterer kun uperfekte mennesker, og uperfekte mennesker kan kun leve uperfekte liv. Men det smukke er, at det uperfekte liv kan være et meningsfyldt liv, hvis det er sådan, at vi kender os selv, at vi erkender os selv,
og vi ved, hvad meningen er med vores liv. Jeg synes, at det vigtigste, jeg får med fra årets erhvervsudviklingsdøgn, det er en opdateret viden på en række områder, ikke mindst i forhold til det arbejdsmarkedsmæssige. Så vil jeg bare slutte af med at sige, at når man har haft sådan en god oplevelse, så er det eneste, man tænker for alvor på, det er, hvornår skal vi mødes igen. Det skal vi næste år, og det skal vi i Aarhus. Tusind tak for erhvervsudviklingsdøgnet 2016 på gensyn i 2017, så tak for i år.